skat. Du mangler at få sat dit hår. Det sidder på hovedet. Det sidder, ja, det sidder på hovedet. Den skal lige sættes lidt. Hvad så? Er det en god morgen? Mhm. Hvad er alt det der, Clausen? Alt hvad? Alt det der. Ja, fordi vi flytter. Vi flytter. Nu er der midlertid til Lanzarote. Ej. Lanzarote! Yay! Der er små tasker og oppakning. Alle steder. Birdie står herude. Ej, men det er så fedt. Og der er kaniner, der er pakket. Nå, rejsekaniner. Og Claus drikker flyvesjus. Bare en enkelt. Bare en enkelt flyvesjus. Det er hyggeligt. Vi glæder os helt vildt. Og prøv at se et vejr, vi rejser fra. Og det bliver orkanen. Ja, det bliver orkanen, ja. Storm og orkanen. Det er næsten lidt ærgerligt, ikke? Bye bye, Køge. Bye bye, Køge. Åh, det bliver dejligt. Ej, jeg glæder mig. Ja. Den her ja, det må du i hvert fald. Det er en flot en, du har tegnet der. Så fint. Ja, det gør den faktisk. Sådan. Peppa og Rebecca. Hej, Birdie. Hej. Hey. Har du klaret os? Har vi husket Agnes? Gud. Jeg er her. Du er klar. Dagmar er klar. Vera er klar. Klaus er klar. Jeg er meget klar. Jeg er klar. Hej. Det er de seks på turen. Og jeg tror, Agnes hun flygtede her. Yes, se. Den lille Agnes, den er her. Ej, hvor er det. Hun vil så gerne filmes. Ja, hun vil så gerne filmes. Vi er klar. Hvad laver du? Vi er på vej til ferie. Vi er på vej på ferie. Det er så dejligt. Vi glæder os. Ja, vi glæder os ekstra. Ja, vi glæder os ikke så meget. Det er faktisk næsten 2 år siden, at vi har været ude at flyve, rejse. Nej, så skal vi se, om du kan gro nogle tænder i solen. Vi har faktisk ikke været ude at rejse siden uge 8, så vi glæder os som små børn. Uge 8 for 2 år siden. I 2020. 2012 eller sådan noget. I 2005. Ja, nej, det bliver fedt. Vi glæder os. Det blæser lidt herude. Vi er her alle sammen, ikke også? Jo. Det var bare vigtigt, at det blev så meget, der var vi lander. Hvad er det så sammen? Ej, det er tændigt. Skal du have en fadøl? Nå, tak. Hvad er det for en? En 18. Det er 2080. Nå. Hej, Vera. Tak. Velkommen i lounge. Hej, damer. Du spiser bare kage til frokost. Jeg har spist små mini-syltede agurker og riskiks. Ej, lækkert. Okay. Og Agnes skal have kalkun og riskiks. At jeg håber, at hammerryg. Er det kalkul? Vil jeg gerne have 9 kilo? Jeg tror, det var noget kalkul. Sådan her. Mm. Og Papi, han har sildemad og alt muligt lækker der. Hej. Hej. Det er dejligt at være afsted. De er 6 på tur, det er længe siden. Det er rigtig længe siden. Ja, det er fedt. Så er der pasbingo. Okay. Der er 2 muligheder tilbage. Jeg prøver tilbage. At beslutte dig nu, Agnes. Der er 50%. Ja. Hvad for en er... Den anden ser lidt for mærkelig ud. Ser den lusk ud? Ej, det er bare sådan, at man siger. De vælger altså. Mor, hvilken en tror du er din? Jeg tror, at den der er min. Okay, så kigger jeg lige. Sådan ikke? Og så er det så den her, tager sådan 2 meter. Ja, det var den, jeg troede. Så begynder han sådan at dreje rundt om hinanden, og så tager han mig. Det var Mia. Det var Mia. Det var Mia, det der. Okay, så tror jeg, at det er den der. Den der er min. Den der. Okay. Pølse er sagt, det smager helt godt. Ej. Klaus, jeg er mega dårlig til pasbingo. Okay, må jeg lige prøve at kigge, må jeg gerne lige prøve at kigge lidt på. Ja, du skal lige vide, om Agnes er imellem dem der, eller har... Skal vi tage taler i stedet for? Vi skal være stridt om lidt, kl. 1. Og vi skal tage teater. Los Angeles. Los Angeles. Los Angeles. Los Angeles. Den år skal vi ud og flyve, mor. Det er ej. Ej, det var nødvendigt. Det var nødvendigt destination. Vi kan også tage til San Francisco. Der er højt humør. Folk har fået mad og købt slik og alt muligt. Den der. Og nu er der pasbingo. Det er mega sjovt. Vi er ikke ret gode til det, men det er sjovt. Jeg har bare ventet at se. Nej, det var Agnes. Ui, ui. Det var mig. Ja.
Det er fordi, at fars har en plet, så man kan altid kende fars. Nej, det kunne ikke skrive hold. Det er bare... Det mener jeg helt ordentligt. Du snyder. Jeg snyder ikke. Ja, du snyder. Nej. Og hvis jeg snyder, så vil jeg i hvert fald ikke indrømme det. Nej. Så er det Vera, der skal... Er du klar? Prøv her. Er du klar? Ja, hvorhen? Du skal jo selvfølgelig finde Mutti. Jeg tror, det er den her. Skal jeg kigge? Det var Mutti. Ej, hvor er du god, Vera. Det er du god til. Så skal du finde Agnes. Kigger du, der er blandet? Nej. Ja, hvor er god. Ja, hun er. Men hun er mega cute. Mega sød på rødder. Hun er bare lige en også. Ej, jeg ser virkeligheden ikke også, Vera. Nå, Vera, nu skal du finde Agnes. Vera. Kan du finde Agnes? Hvor er bestemt en, du skal finde? Okay. Du skal finde. Det var Agnes. Nej. Du er ligesom den der blæksprut, der skal gætte... Ja, det er Gud, ja, som skal gætte EM-resultatet. Du skal finde... Du skal selvfølgelig finde Bertram. Okay. Mette igen. Det var Louise. Det var mig. Der ventede du på din passyl. Der tabte du suten. Der er vores flyver. Ja, det er den med prikkerne på derovre. Det er den med prikkerne på. Og så er der en lille prik. Og så er der noget, der er også kunne. Der er mig snakker og snakker. Vi kan ikke høre, hvad hun siger. Hun står med ryggen til med mundbind på. Jeg glæder mig. Ja, vi glæder os. Vi er på flyet. Vi er på flyet. Næsten i luften, ikke? I dag bliver det ikke så varmt. Der er det faktisk kun 19 grader. Ja, men det er stadig meget. Det er stadigvæk meget mere end 4. Ja. Eller 6. Hvor var det 6? Derhjemme. Var det 6 grader derhjemme? Nej, men i går her var der 6 grader. Ej, der var meget mere. Ja. Prøv at se op ad bjerget. Er det flot? Det ser så flot ud. Vi fløj sådan op over der. Så kunne jeg bare se de der bjerge. Ja. Det kunne man altså. Ej, hvor var det smukt. Det er meget, meget flot her. Nu kan godt have nogle store kaktusser. Det er jeg meget imponeret af. Det er sjovt, de har sådan et vandingssystem til de der kaktusser, ikke? Jeg troede ikke, de skulle have ret meget vand. Hvor er de her? De er ikke... De er... Der er alle næsten, de går med klapper her. Det er også smart. Godmorgen, Bertram. Godmorgen. Godmorgen. Er det lækkert mad? Du får palmekage. Hvad får du? Masse frugt. Jeg spiser masse frugt. Ser godt ud. Du får en masse brun mad. Ej, du har også melon. Er det bedste sandwich? Men ikke bedre, end du laver. Nå, du er sød. Du må gerne sige, at de er bedre end mig. Det må man gerne. Jeg får sådan en keto her. Og Claus får en ganske ordinær, lækker, dejlig, dejlig morgenmad. Godmorgen, skat. Godmorgen. Godmorgen og god ferie. Se, det er vores nabo, det her. Det kan godt være, at vi skulle derovre senere i dag. Det her til. Ej, hvor er det fint. Kunne du det, dammer? Det ser godt nok dejligt ud. Og nu kommer varmen også. Ej, men de er da fjollede. De har da ikke øjne i hovedet, så. Så er det timeklub. Jeg tror ikke, den er åben endnu, heller. Nej, nej. Men jeg tror ikke, den er åben nu. Ej, det bliver godt. Og prøv at se derovre. Der er Timmy Kitchen. Og Timmy Shop og Timmy Alting. Ej, det bliver fedt. Ej, men det er jo for, at der er noget til alle. Bertram, hvor må I så være? Er det dig, hva'? Sådan Bertram og Tilly vokserne.
Hej, Birdie. Den der, du har været oppe og slås. Er det mærkeligt, at de ikke er varmet? Ja, det troede jeg faktisk også, men det er bare sådan en beholder. Vi er ved at spise dagens sunde måltid her. Er det lækkert, dammer? Ja, ved du, vi har en due her, ikke? Vi sidder bare på spring og venter på, at vi går. Så får du lige en burger. Ja. Upfreshning. Der er nogen, der er i Lazy River, så de må lige vente lidt med at få noget mad. Det ser lækkert ud. Jo, jeg skal også have kaffe. Dammer, hvordan var det baderlandet derovre? Var det hyggeligt? Det kan være, vi kan gå derover en af de andre dage også. Har du nu fløjt i dit ispapir? Var det hyggeligt også for dig, Mia? Må du og hun var ude og bade? Nej, ikke rigtigt. Nej, det har jeg faktisk overhovedet ikke. Jeg er den fede kæreste, der passer på taskerne. Det er der også nogen, der skal gøre, ikke? Og du købte dig en bamse for dine feriepenge. Den kostede 4,5 penge. Det er en krabbe, og det er deres logo over i det der badeland. Og inden vi gik, Timmy, så fik vi lige nogle penge af ham. Nej, I fik penge tilbage. De fik penge tilbage. Det er meget sejt. Nej, ikke for de penge, du har i dag. Hvad er den her? Den der koster, de koster 1, alle dem, der hænger der. Okay. Hvor mange penge har I tilbage? Kun 1 euro? Ja, 1 euro. Hvor mange penge har I tilbage? Put den ned i kurven. Jeg synes, jeg tabte noget. Sonnede du ikke den op igen? Var det ikke den der enhjørning rulle? Vi ender skal bruge nogle af alle feriepengene. Det er jo fantastisk. Slik og slikpinde og... Du har brugt mere, end du har i dag. Du bruger også i morgendagens penge, hvis du køber det der. Ja, du har penge. Men har jeg også brugt nogle fra til morgen? Nej, men så skal du også stoppe med at handle nu. Ja, det gør jeg vel også. Okay. Det er sådan noget... Slik. Ja, sådan noget pulver noget, tror jeg. Det er sådan noget pulver. Meget lækkert. Ja. Det er skønt at have sin egen penge, men ikke også? Men det er også den her. Der er sådan en slikpind. Slik, og der er også sådan nogle chips, og vi skal også have en vand med. Ja, det kan jeg godt forstå. Se, vi skal også have en vand her. Jeg har lige lagt mærke til, at der ligger faktisk en kæmpe stor sort krabbe lige hernede. Jeg ved ikke, om man kan fornemme den på kameraet. Men i hvert fald, så har vi fundet af, at de også skal hoppe, så vi er lidt nervøse. Men Bertram, der sidder nogen derovre, og de hoppede. Bertram, han har fundet en krabbe. Så man lige får at hente. Og jeg sidder bare heroppe på en sten og kigger. Bertram, han har hentet den, men den er... Den ser god ud, den der. Men nu skal I bare se, det her det er jo den første af de der lejligheder, som vi har. Og vi har et soverum her. Vi har badeværelse her. Hej hej, her står jeg i sovetøj. Der er stue. Og der er en pistol. Og en pistol. Så har vi ikke et køkken, men to køkkener. Og så er der en stue mere, hvor pigerne sover. Så er der et badeværelse, hvor Agnes hun står og smøgiserer sig. Og et soveværelse, hvor Bertram ligger og flyder. Hey, hey! Det er vores to bungalows, vi har. Det er meget fedt, det der med... Ja, se, hun har lagt alle bammerne til at sove. Nå. Ja, det er hyggeligt. Jeg synes, det var sjovt, at hun kunne genkende, hvem hvor bamserne skulle ligge. Ja, det var det. Og hvem bamsen skulle være, faktisk. Ja. Hvem bamsen var der. Ja. Nej, den lå der. Nej, den var der. Nej, Gud, prøv at se, det der den nye serie, som der er. Ja. Den der, som I kigger på. Ej, det er et dejligt spansk magasin. Så er man næsten på spansk. Mm-hmm. Og en... kikkert. En stjernekikkert. Ja. Og så en klistermærker. Ej, men det er jo verdens fedeste ting, det der. Prøv at se,